Lad os se den igen. Kæmpe offside på Gyasi. Kæmpe fejl af Erik Bramhar og hans linjevogter. Her kommer berøringen fra Van Høfte til Gyasi. Og han ser nærmest forundrende derud, fra igen han begynder at juble. Her Tom Djuric, 4 mål i sæsonen. Og dermed delt topscorer hos Roda, sammen med Tom Van Høfte. Men au, for en overset offside-kendelse. Scoret jo nok så vigtigt. Sejrsmålet for PSV mod CSKA i tirsdags i Champions League. Og nu tror jeg, der er dømt envejstrafik ind mod Roda-målet. Der er 15,5 minut tilbage af den ordinære spilletid. Og det var helt tydeligt på jublen, eller skal man sige den manglende jubel efter scoringen, at et point er på ingen måde nok for PSV. Bergwijn. Og så skal jeg lige love for, at det har fået fyret op under tilskuerpladserne. Prøver scoring.